Hvad så? Jeg gider ikke livestream. Nu? Men om lidt gør jeg. Anyways, hvad så? Anmeldvaktør, og velkommen tilbage til en anden video. Det er en meget kort video, en lille infovideo, og fortæller, at jeg går i gang med at livestreame noget Minecraft lige om lidt. Så hvis I kunne tænke jer så med, så er der et link nede i descriptionen af den her video. Som det eneste denne gang. Jeg normalt har en hel masse lort stående nede, men denne gang er det eneste, der er nede. Bare tryk på det link. Og så bliver I ført direkte ind til min livestream, så jeg håber, at I vil nyde min livestream, og I guess. Hvis I ikke har set mine streams før, så er de temmelig awesome, så jeg vil håbe, I kommer ind. Jeg kan lige sige, at vi skal begynde at tænke på at lukke den her server ned, fordi at min prison server, den skal jo laves om til en kendt pvp, hvis jeg følger med den seneste tid på mig. Så vi skal begynde på det, og jeg vil forklare alt om den kendt pvp over i, og hvad der er anderledes ved den gamle kendt pvp over på min stream, så jeg hedder Nick, og vi ses alle sammen på min livestream, og hej hej alle sammen.